Der er noget her. Måske en større musmot, I don't know. Men ellers ser det fint nok ud. Det ser sgu nice nok ud, det der. Selvom det, lige ligner en, der ikke har så mange øh, penge til rådighed til at smide i setup og sådan noget der. Og så er det egentlig sådan, der er stadig tre skærme. Det er ikke lige den bedste opløsning, og det er en eller andet, men fuck det. Øh, det er heller ikke det vildeste, jeg kan bede til tur, men fuck det, det er det, der er ikke brug for. Det er, en, det er, en, der gør med det, han har at gøre med her. Og det synes jeg faktisk, det er fedt. Det er kreativt, det her. Det kan jeg godt lide. Hvis jeg skal opgøre noget, trådløs mus. Altid. Altid. Always. Trådløs mus. Banger. Øh, hvis jeg har opgraderet noget her, så vil jeg nok at købe en ny skærm, fordi det der, det ligner ret meget en... Det der, det er 100 penge, 144 skærm, det der, det, det er ingen af dem der. Men god smag keyboard, hehe. <går> bare Og bag god tekst der. Det Hvad er det. her? Dødig. Det her. Det ved jeg sgu ikke, men det der, det ligner sådan en roll-on, det jo. Den ser sgu lidt sjov ud. Så er der fuld tryhard setup her. Det er så forstyrrende, det billede her. Skærmene står fuldstændig asymmetrisk. Der står et klamt glas derovre. Der står en mikrofon, som jeg ikke lige helt ved, hvad laver der. Den ender du sgu da med at ned på gulvet mindst 10 gange, mens du spiller CS. Øh, intet muse mod plads. Den er ikke god. Galt og mørkt, der er en bord, man bruger, mand. Guys, I har råd til at investere så mange penge i LED-lys. Men I har ikke råd til at tænde lampen. Hvad fuck mener I? <laughs> Prøv at hvor jeg sidder. Altså, jeg sidder og gamer i fuld lys, jo. Mm -mm. Hvad fuck er det for en skærm, den der? Jesus, den er tynde vessels. Det der ligner bare en 144 skærm. Men det håber jeg godt nok, det er. Fordi at øh, den der skærm ser meget dyrere ud end den der. Det er sådan en 4K-delskærm, det, det, det der, er det ikke det? Men er øh, også ganske fint. Der er blevet øh, lige sat en reol ved siden af, så man har lidt mere skrivebordsplads. Helt musen muslimad plads ser det også ud til. Webcam er lidt sjovt. Hvorfor har du ikke bare smidt webcam'et oven på skærmen her? Der er altså... Guys, under jeres webcam, det også, der er sådan en lille fod, man sådan kan trække i. Og så sætte den ovenpå, og så spænde den fast. Ja. Smart koncept. Fuck, der er mange, der bruger i de der antis Øh, jamen egentlig også Den er ikke så stor, den, er musimot, den der Det Den ser meget sådan, den ser ikke særlig høj ud Det kan være bare det, det billede, der bedrager lidt Men øh Men ja, keyboard er måske lige stort nok I forhold til at, øh altså du har ikke særlig meget på plads, synes jeg Det ser meget småt ud, den der øh, øh. Og så har du webcam'et foran din skærm Guys, sæt nu webcam'et om på jeres fucking Computerskærm Seriøst, mand. Hvad er det? Folk, de... Seriøst. Okay, jeg, et eller andet sted, jeg kan forstå, man smider et webcam her. Man vil gerne have en anden vinkel. Fint nok. Hvem fuck sætter et webcam foran sin to skærme, mand? Du kan ikke engang se, om du bruger en AK eller en M4, mand. <laughs> nice baggrund. Pussy gook. Okay. Bro, bor du på, bor du på loftet? Lukket område. Dude. Dude, har du brug for hjælp? Er du okay? Prøv lige, øh, prøv lige blink to gange, hvis du, øh, hvis du skal have hjælp. Fuck, man, du er bare blevet smidt op på loftet. Altså. Han er der, han er done. Han er done i branchen, mand. Han har bare lige fået mus, keyboard, to skærme, Playstation, computer, bum. Okay, det ligner faktisk ret meget, at han sidder og streamer. Han, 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 chromecaster min stream, og så har han mus keyboard til sin Playstation, basically. Sam også sætte setup her, mand. Den der skærmer om der, den er faktisk ret nice. Den kan over. Skulle man bruge det her til at arbejde på og bare sådan, øh, lave, øh, sådan lave ting på nettet og cruise rundt og sådan noget, og have det sjovt, så er det faktisk nice nok setup, det der, synes jeg. Til tryhard, så ved jeg ikke lige, om der er nok musimod plads. Føler jeg lidt. Altså, den der musimod der, den er, den er fin nok størrelse. Bare ikke, hvis man har en øh, numpad på, synes jeg. Ellers kan man i hvert fald have den helt oppe i hjørnet, når man bruger den. Men ja. Og så er det en XLR-mikrofon, det ligner dem. Man... Ej, det er nu spænding. ikke? Jo, det er det. Nice. Uh, Udx musimod. Ikke engang en, en jackstart musimod. Der er lydanlæg, der er Airpods, Pro endda. da. Razer headset, true. Bro, du har brugt flere penge på din AirPods, end du har brugt på din stol. Når god musik er bedre end rygskader. Det skal jeg bare bede om. Ej, det er også fint nok setup, det her. Der kunne godt lige være en ekstra skærm. Hvor, hvor der skal være plads til den, det ved jeg ikke. Få et nyt skrivebord. Det der, det er sådan lidt weird champ. Eventuelt pille det og af, hvis man kan det. Øhm, spændende baggrund. Få en ny musemod. Det der, der ligner godt nok en eller anden, du har kummet på til tre gange. Er det, er det gaffa, det der? så prøver du ved at du kan skrue din mikrofon af, og så kan du mount den på stativet. Ikke? Der er ikke nogen grund til at tape mikrofons øh, holder fast. Men øh, kreativt. Ikke så meget pis. Mm. Søst, hvad er, der med, hvad er der med danske forældre, altså, der spørger børn op på loftet, mand? Hvorfor er det, I alle sammen bor, på, øh, bor lige øh, under isoleringen, mand? Hvad hedder det? Øh, syg nok gamerstol der. Mm. Jeg vil nok købe nogle nye skærme. De der, det ser ikke ud til, at være en 144 skærm så de er ikke så gode til gaming. Og så vær jeg med mig med det der Razer Black Widow der, fordi søst, du er typen, når man hopper på Discord, kan man bare høre klik, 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 klik. Også fordi Blue Snowboarden står lige ved siden af tastaturet. Klik, klik, kli, klik, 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 Det skal ikke pære. Så får mikrofonen på stativ, så den tættere på. Og ja, så er billedet der, der... Øh, øh, okay. Fuck, sekundi smager flot. Der er ikke noget keyboard. Og det der, det ligner sådan en VHS-afspiller. Nej, det er computeren, tror jeg. Hmm. Spændende. Okay. hvor at se her, guys. Man kan se her. Der er en mand, der styrer på livet. En Aox 3 mus. SteelSeries keyboard. SteelSeries Panic Panicare. Airpods. Three monitors. PlayStation Slim, because it's not a fat kid who plays Fortnite. Nice. Øhm, sjov placering af skærme i hvert fald. Er det en 144 skærm, der er det selv ud til at være? <laughs> der er bare blevet slynget. Spændende. Ja, så, jeg vil nok skaffe en mikrofonholder engang. gang. Ja, yeah. det var sneakers. Øh, og den samme person har simpelthen prøvet at lave noget cable management her. Øh, det er fint nok cable management, det her, men det går lidt spildt, når man har alt det her ovenpå, der ser fucking kluder ud. Så sjovt dig ikke at... Mikrofonen her ser ud til at køre. Ja. Køb en USB hop og så forlænge kablet herop. Sæt en USB op i her og ja, så sæt øh, mus og tastatur. tastatur og snowball. Sæt den i USB op hernede så kablen bare går hernede samlet. Det her ved at gå ind over, at der er nogen, der går ned her og sådan noget. Så, køb nogle længere kabler. Mm, -mm. Okay, der er faktisk en, der mor morfar's at gamle bolcher der, mand. Mm, det er sgu egentlig også finere gaming setup der. Det ser ikke ud til, at der mangler plads. vil der købe en, i stedet for at have det der kæmpe popfilter der, det er sådan lidt mærkeligt en. Køb, køb bare sådan en, men sådan en sok, man bare kan smide ud over. Fordi det der, det er simpelthen nødvendigt. Og fylder alt for meget. Jeg forstår stadig ikke, hvorfor jeg alle kører med så gode mikrofoner, hvorfor I ikke bare spiller med headset mikrofon. Men øh, sådan er det. Køb en ny mus og headset. Ja, der skal også trådløs mus til. Trådløs Det vil jeg altid anbefale. kom. Nej, jeg tror, det er smooth, det er nice. Jamen, Jake, der er en latency, når det er wireless. Nej, det er der ikke, mand. Er der latency, når I fucking snapchatter jer? Altså, guys, når I sender et billede af jer til en eller anden fucking chick, så får vedkommende det fandme også med det samme. Ikke så meget pis. Og, ikke, og, I, sidder sgu ikke med fucking kabel på jeres telefon, mand. Jeg giver faktisk ikke snapchats på min telefon, når jeg er på wireless. Jeg sørger altid for at have min telefon i stikkontakten, så den er på wired internet. Lidt latency er der, der. Guys, der er mere latency i jeres fucking skærm, end der er jeres mus. Der er mere latency i jeres fucking hjerne, end der er jeres mus. Så nej, der er ikke latency på. Eller jo, det er der, men det er ikke noget, du kan mærke, fordi din hjerne kan ikke nå at kapere det. Og der er slet ikke nogen forskel i forhold til uh, trådet og, og, wireless. Hvorfor tror I 5G en ting? Du kan ikke mærke, om du spiller med så ledning eller trådløs. Bare bruge lidt flere penge på kvali. True. Der er også bare at bruge lidt uh, flere penge på, at det ikke er noget fild i og sidde og uh, have en ledning, der kan vikle sig ind, eller der kan, der kan være på en forkert måde. Der er nogle mus, de er simpelthen bygget med den mest dumme, øh, for eksempel den her, den her her, den er egentlig fin nok, fordi det er jo bare en wireless øh, receiver, der skal være på kablet, men, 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 men den her form for, for, for stof, der er på, det kan godt være, at den er, nu ved jeg faktisk ikke, hvordan den er at spille med, men normalt, så er sådan nogle her, de er øh, de, de, de er lidt svære, og, øh, og så hvis først de er bøjet, så retter de sig ikke særlig lidt ud igen, Æh, og det er fordi, de lavede med sådan noget rimelig tyk coating. Så det vil sige, at de går ikke i stykker dem her. Men de er rigtig svære også at få til at, kan man sige, de er ikke særlig bløde i det. De skal jo gerne være bløde, fordi det skal ikke være sådan, at din mus ledning, den giver modstand. Æh, og det kan den godt gøre, hvis den har sådan noget hårdt materiale. Så det er ikke særlig godt materiale, det er lavet af, hvis man skal til at bruge den som kabel, kan man sige. Så er sådan noget helt normalt plastik noget, det er, det, er fint nok. Men det holder bare ikke særlig godt. For eksempel, uh, det her, det er bare sådan noget helt normalt plastik. Så hvis man bare laver sådan noget her med en mus, uh, musledning, så er det fint nok. Men ellers altså har jeg erfaring, for den der, det der, det, det, det der ligner sådan en rigtig tyk træls øh, ledning af ja, hvad jeg kan se her, nu er det sådan bare dårligt billede, men ja, det er fra jeg ja. Men hvad kunne der ændres her? Øh, en skærm mere, eller der er sådan en skærm deroppe, det er nok fint nok. Ja, jeg ved ikke om der er problemer med pladsen med musen og sådan noget der, men den, computeren går lidt ind under musen Oh, må... uh, er det... Øh... Er, det stil, seriøs, er? er det en Steelseries, den her? Ja, det en Razer. Se min hjort. Jeg tager en sko på. Funny. Åh, se, Freja hun kører er med trådløs mus. Prøv at se, guys. Freja har engang brugt penge på sig selv og hun har en trådløs mus for lige lige get rich engang. gang. Og du kører den der lille måne? Jo. Hvad har du penge på? Nummer <laughs> nu var et. Har du selv købt musen? Ej. Har du købt den mus der? Den var billig. Hvor billig? Er, det, altså, du, om, at vi skulle sætte den i den der, ikke også? For at lade den. Er det ikke lader end det der? Den er sgu da nice. Den der? Det er fordi, den kan lyse lille. Er den, er den ikke sådan lidt... altså, er det, ligner, det ligner lidt sådan en uh, trådløs death, eller gør det ikke? Det gør også med kablet i. Nå, jamen, det er sådan en ladestandard, Det er ikke det? Meget vejer den. Den ser bare lidt tung ud. Den vejer på Ultimate. okay. Nå, men man kan i hvert fald se herfra, at hun simpelthen sætter videoer, fordi hun har, hun har købt en trådløs mus frem, frem for alt muligt andet jeg hun ikke har brug for. Så det er godt. Det skal jeg bede om. Har du også brugt penge på headset eller hvad? Det er også fint nok headset eller Ganske udmærket, ikke så meget pis. For sådan noget trådløs headset. Det kan noget. Hvor er skærmholderen? Er det ikke rigtigt, mand? Hvad er det for en skærm, det der overhovedet? Sorry, det er tilgivet. <hums> er det der en stor Q+ eller hvad er det for en? Er der sådan en 40 x en? Det ved jeg ikke. 4 k skærm Sidder sad og spillede på 4 k skærm Hvorfor bruger du ikke den, Emil? Var det ikke din? Hvor mange FPS kører fra overhovedet med, hvis man kører på en sådan en 10 år gammel computer, plus en 4 k skærm Det lyder da ikke særlig praktisk.